Vi vil også rigtig, rigtig gerne sige tusind tak. Også til jer, som kom, selvfølgelig. Men også til vores 2 kære dirigenter, som ligesom har fulgt os igennem det her år. Først vil vi rigtig gerne sige tak til Christine. Hvis Christine lige kan komme herop. Fordi at du... Tak til jer. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi du gad at være der i de 3 måneder, hvor Jacob ikke var. Så det var en fornøjelse. Så ved vi jo godt, det ikke er lige så nemt med sådan en stor big band, og det med alle de der instrumenter og solo og sådan noget. Så der vil vi også gerne sige tusind tak til Iben, vores kære lyddame. Iben, vil du gerne lige komme herned? Tusind tak. Så er det jo også sådan, at vi tager på turnéer, og det er også de her koncerter, vi også tager ud på en gang imellem. Så derfor vil vi også gerne sige tusind tak til Morten. Morten, vil du være sød at komme herhen også? Og til sidst, så vil vi gerne sige tusind tak til dig, Jacob. Det har været en fornøjelse, især for os, som ligesom er færdige nu. Det har været en fornøjelse de her 3 år, eller 2 år, eller 1 år. Og så har det været et rigtig dejligt år. Vi har selvfølgelig savnet dig, mens du er væk, men så har vi selvfølgelig hørt Christine. Så vi vil gerne sige tusind tak. Vi kunne ligesom ikke gøre det dig. Så. Tak for i aften.